Vi har lavet dagen i dag for at sætte fokus på iværksætteri og innovation i uddannelsessektoren. Og vi har lavet det for at lave en festlig dag for de unge og for deres undervisere. Vi er her i dag med 2 6. klasser, som har haft Edison her og har forberedt det her. Vores elever har været meget entusiastiske, har været meget begejstrede for at være her, og meget begejstrede for at stå og fortælle andre, både børn og voksne og erhvervsfolk også, fortælle, hvilke idéer de har haft. Jeg synes, det er en fantastisk stemning, men ikke mindst en fantastisk kreativitet, som gør, at man bliver helt opløftet på, at Danmarks fremtid den er lys med alle de fantastiske idéer, der vælter frem på udstillingerne. Så det er meget imponerende over. Altså, vi synes, det har været rigtig inspirerende, og det har været super fedt at se, hvad andre mennesker går og laver og har idéer. Og det har også været en god mulighed for vores virksomhed at snakke med en masse mennesker, der ved mere end os, og på den måde få mere at vide. Jeg synes, det er dejligt at være her i dag og se så mange unge, inspirerende mennesker og super mange fede historier og bare en masse energi her. Så det er meget super fedt. Det er klart bedre end almindelig undervisning. Vi får lært nogle ting, og at dommerne får nogle ting, som vi kan forbedre, og hvad der er godt ved vores produkt. Så vi finder ud af, at vi skal gøre videre. Jeg har jo selv haft vildt meget glæde af Young Enterprise, da jeg studerede. Og hele ideen med Plastic Fantastic kom op, der meldte vi os til Young Enterprise, DM Young Enterprise, som vi fik en anden plads ved. Og hele den proces har Young Enterprise egentlig været støttet op omkring projektet Plastic Fantastic fra start af, og ligesom været det ekstra ben, vi kunne støtte os til. Der skal rigtig meget fokus på iværksætteri, og der skal netop være en masse, ligesom jeg har gjort som min partner, hvor man skaffer nogle arbejdspladser. Det gør man altså kun ved at finde på nye idéer, og netop få gjort det, som Danmark skal være gode til, det er at være innovative. Det er en kæmpe oplevelse, vil jeg sige. Det er enormt stort, og man møder mange nye mennesker. At de unge og lærerne også kan se, hvad andre skoler har lavet, og dermed blive inspireret til at gå videre i entreprenørskabet, og dermed videreudvikle nye idéer. Så på den der kreativitet, der udvikler sig her, den er helt fantastisk. Den har vi brug for meget mere i samfundet. Iværksætteri er utrolig vigtigt for os som virksomhed, for det er vores næste generation af arbejdskraft, og det vil vi rigtig gerne være med til at påvirke og præge og sætte form på den nye generation af vores medarbejdere. Et knivskarpt råd til en iværksætter, så er det helt klart at tro på sig selv. Det er det vigtigste råd, at man bliver ved med alle de afvisninger, der kommer i hverdagen, at man så bliver ved med at tro på sig selv og sit eget produkt, og man så vil gå det ekstra hver eneste dag. Fordi det er det, der gør en bedre end alle ens konkurrenter, end det, man elsker sit arbejde mere end konkurrenterne. Vi ses i hvert fald til næste år.